Plastikforurening er kommet på mediernes dagsorden, efter man ser flere og flere billeder af døde dyr med maven fyldt med plastik, eller at de er blevet kvalt i plastikposer. Plastikproduktionen er steget markant i løbet af de seneste 50 år til 299 millioner tons i 2013. Mellem 4 og 12 millioner ton plastik ender i havet hvert år, og de tal forventes at blive fordoblet i løbet af de næste 10 år. Det er små mikroskopiske plaststykker, som man ikke kan se i havet, som der er flest af, og som dræber flest dyr. Cirka 20% af havets plastik kommer fra fiskeri. Fiskere mister af og til travl og garn. Al plastik gennemgår en nedbrydningsproces, både fysisk nedbrydning og en langsommere kemisk nedbrydning af polymeren. Nedbrydningen afhænger af faktorer som saltholdighed, temperatur og UV-indstrålingen. Nedbrydningen betyder, at plastikken forsvinder, men at plastikken nedbrydes til meget små partikler, som man ikke kan se med det blotte øje. Plastikaffald kan cirkulere gennem hele vandsøjlen. Hvis bakterier eller større organismer, f.eks. muslinger, sætter sig på et stykke plastik, kan det synke til bunds, eller hvis organismen dør, stige op til overfladen. Man ved ikke, hvordan mikroplastik gør ved dyr. Vandlopper, der æder mikroplastik, ændrer adfærd. Hvis mikroplastik sætter sig på vandlopperne, kan det forstyrre deres naturlige svømmeadfærd, fødeoptagelse og parringsadfærd. Plastikstykker renser havet for organiske stoffer ved at opsamle dem, men plastikfragmenter med miljøgifte på overfladen er farligt, hvis det bliver spist. Det er derfor tydeligt at se, hvordan plastik påvirker miljøet i havet globalt. Forskere fra DTU Aqua undersøger, hvad man kan gøre ved organismernes indtagen af plast. Dyrenes indtagen af plastik kan hurtigt få konsekvenser for os mennesker, da vi spiser dem. Mennesket er det øverste led i den marine fødekæde, og så har vi inddraget den her model. Den striplede graf viser det teoretisk forventede antal fragmentstykker, der kommer ud af fragmentering af et enkelt færdisk objekt. Søjlerne er det plastik, man i virkeligheden har opsamlet, og den sorte streg er det, man kunne forvente. Når stykkerne bliver under 0,2 i diameter, kan de altså ikke vindes i vandoverfladen længere, og vi har ikke instrumenter til at måle, hvor der er plastik, hvis plastikken er i så små stykker.